Skal du ikke afsted i dag? Nej, jeg skal først afsted i morgen kl. 9. Og det er mand. Ja, det er det mand, så jeg har hele natten til bare at sidde game. Din mor er en mand. Hvorfor skal jeg spille det her, mand? Fordi jeg kan godt lide det. Ja, så skal du fandme også carry. Det er bare i gang, du. Lægger du ikke på øverstpladsen, så bliver jeg kraftig med skuffet. Lægger du ikke på øverstpladsen? Øverstpladsen? Hvis du er, lægger på øverstpladsen. Ja, det er jo ikke. Jeg kan fandme helt snak i dag. Det kan jeg godt fortælle. Hvordan fuck kom de ned B? Gennem secret! Gennem secret! Jamen altså, jeg har sagt det 3 gange, at de gik secret. Jamen jeg troede den var hemmelig, så jeg troede ikke, de kunne se den. Åh, nu kæft! Jeg smutter, jeg skal op til min mor. Ja, det er orden. Hyggehejse! Jeg skal også op til din mor. Nå, så ses vi, Reiner. Vi ses lige om 10 minutter, så. Jamen jeg har Evin til dig igen. Mange tak, så Thomas. Solid. Hvad fuck var det? Okay. Det er jo den lyd som sådan en valros under vandet. Sådan når man flytter på bordet ind i stuen nu. Nej. Extraordinary plant predators. It's one animal that I don't need to sneak up on. William. Har du en noget papir derovre til mig, mor? Du lige kan kaste mig. Du er ligesom tak. Thomas, der har toiletpapir og vaseline på bordet. Nej, det er en grundlæg, fordi min vandflaske... Det bedste der, da Thomas tog kage på, der havde han toiletpapir og vaseline, og så havde han fucking 1 liter mælk på bordet. Jeg var sådan lidt... Jamen, han er så lækker. Helt ærligt, Oliver, det er så latterligt, hvorfor jeg skal sidde og samfundsfag. Jeg er lastbilchauffør. Der er sikkert et eller andet ved dit arbejde, hvor du skal bruge samfundsfag, for ellers har du ikke lært det. Ja, når han bliver stoppet af politiet i lastbilen, og de skal veje hans trailer, skal de lige diskutere om, hvad for en politiker, der er bedst, og hvad de stemmer på. Stemmer du også DF? Ja, ja, selvfølgelig. Jamen, du kører bare videre. Hvis Paludan havde været, så havde jeg stemt på ham. Vi er for sejre. I skal stoppe nu. I skal stoppe nu. Hvorfor gør mine boobs ondt? Hvad? Ja, mine bryster, de gør ondt. Har du overvejet at lade være med at ligge på ryggen, så? What? Ja, det gav ingen mening. Det var faktisk meningen, jeg skulle sige på maven, men det er fair nok. Sorry, jeg glemte lige, hvor brysteren sad hen. Jeg tror, Thomas han har større bryster, end jeg har. Thomas han har altså også nogle dejlige bahungas. Thomas han har større bryster, end de fleste kvinder. Jamen, Roan, hvis du har spørgsmål til en opvaskemaskine, så kan jeg ikke svare på det. Jeg arbejder i radio TV, og så spørger du om vaskemaskine. Jamen, jeg tænker vaskemaskine, du ved. Jeg spørger, om du kender sådan, hvad er den bedste circumference, den er, du ved. Arealåbning er, du ved, når man skal tage sin stepbøster bagfra. Bro, hvad fuck? Vi snakker om mundingen, du ved, hvordan man stikker hovedet ind og tager den bagfra. Altså, når de siger, at når de sidder fast, den, hvordan skal man få den ud? Tydeligvis tager man den bagfra og hiver i den, men når man har lidt en rigtig råd mellem benene, så kommer man til at pæle den med den, du ved. Jeg skal lige høre jer. Har I en vaskemaskine, der er sådan en åbningsareal, du ved, sådan en stor nok munding til, at hvis min stedsøster nu på mystisk vis kommer til at sidde fast, ja, så kan jeg heller ikke hive hende ud igen. Hun har en kropsbygd på, sådan siger jeg, det her. Nej, jeg skal til at søge sådan. Hvad? Jeg elsker bare, at man hører det der, lige inden fucking runden starter igen. Selvforsvar, jeg sværger. William, sådan mand! William, ikke første kill, mand. Det er godt! Oliver! Du hører bare Oliver. Philip, hvad nu? Philip, den her Wii Remote, du bruger som keyboard! Hvad? Du kan være der kraftig med helvedes til, mand! Ej, bro, jeg kan ikke mere. Altså, vi skal have et game, når Oliver smutter. Altså, jeg skal sætte mig godt nok. Ej, okay. Oliver, du lugter en nisse. Fuck! Du er en nisse sæt! Det var way out of the fucking left field, det der. Hjælp! William, han sætter højere op! Yeah, boy! BOW! William! Thomas! Thomas! Hvad? Ser du lige inden du sked i bukserne der?
Hej. Hej. Jo, han tog mig i liv. Knife, let's go. Præcis med ham skal vi stikke. Ham skal vi stikke. Lad os stikke ham. Ja. Vi løber, drenge. Kom. Stik ham ned. Det vildt, man. Nej. Så tager vi lige Anubis. Office blå. Ja, lad os tage office. Ja. Nej. Jo. Fordi du er så irriterende, Reiner, så sætter vi kun office på nu. Yeah! Let's go! Så er du ud, så er du ud. Der er nader, pas på! Min ryggrad! Reiner, din bølle! Du står i vejen! Hvorfor skyder du mig på hovedet? Du står i vejen! Jeg har entry, jeg går ind først! Reiner, pas på. Okay. Jeg er så skide. Det er faktisk et dårligt tidspunkt, det skal jeg på. Oh my god, jeg kan ikke mere. Så hold dig, Ron, please. Roligt, selvfølgelig holder jeg mig. Det er det eller skide mine bukser, der er ingen andet. Det er det eller skide mine bukser. Han er jeg, hvad er det? Hallo! Jeg sagde dæk mig! Jamen jeg kan, ja bro! Jeg står af de andre, bro. Jeg kan ikke fucking... Det er jævlig skide, hvad de andre laver! Hvad fanden laver du? Jamen jeg var inde i lobby. Hvad fanden laver du inde i lobby, da jeg sidder til fyrer som bomben, din idiot? Jamen bro, jeg var inde i lobby, da han plantede bomben. Fuck, det lukker der. Hold. De pusher ind af. Pusher ind af. Pumpen går af. Pumpen går af. Pumpen går af. Så det skal simpelthen ikke kære. Nej, det gjorde han ikke. Nej. What are you doing? Me? Just hanging around. Jeg ser bare Reiner holde et vinkel der, og så ser du bare Rons hoved klask direkte ned i den der fucking kasse, og så går du. Hvordan vil du have sådan koncentrere mig, når jeg står og sigter, der kommer et lige flyvende? Bro, jeg skulle bare en engel, der ramte jorden for hårdt. Hvad er det, du har nogen klat på, Lucy? What the fuck, hvad fanden? You finder dig her, bro. Like, what's up? What the fuck er du har gang i, makker? Hey. Jeg har sgu ikke en abe. Samme på sådan en Carl Boy-abe, der. Carl Boy? Det er ikke det, de hedder. Hvad fanden er de hedder? Nej, Carl Boy. Hvad er de her? Kai Boysen. Nå, Kai Boysen! Carl Boysen. Oh my god, bro. Mine putter, de er så fucking varme, når de kommer ud, så får jeg kuldegysning af dem. Nej, hvad? Ej, der er Oliver. Der står en kejl. Kæft, man. En joke, den rammer hårdt. Come on, come on, help him. Dude, come on. Dude, så fucking dig, sgu da! Throw the fucking aid, he's low. Hvad er det for en granat? Han har ikke noget defuse kit heller. Han har ikke tid til det der. Bro, hvad fuck laver manden? Thomas, den mand han kunne basic lige så godt have sparket dig så hårdt i fucking kuglen, så bagefter proppet brandhælder i dine underbukser. Jeg er for helvede. Ja, det ved du, Thomas. Okay, Thomas. Jeg må lige opbygge. Du er uhyrelig grim. Ja, du skal fandme ikke snakke dit fucking tårn af grimhed, mand. Tårn af grimhed. Han må sige, så ved jeg, hvor godt det er. Det er karma. En headshot, og så en, hvad hedder det? Heaven. Elevator. Nej, Heaven. Hallon! Shimola pyr! Oh, oui, oui, baguette, min røv! Makker, makker! Baguette, min nøms! Okay. Jeg kan kun lide baguette, min nøms kanal! Han saver. Thomas, jeg elsker bare at prøve at koncentrere sig, så det eneste, man hører, det er bare, jeg kan godt lide baguette, min nøms kanal! Og nu kæft! Du skal virkelig holde kæft. Jeg er meget overtræt, drenge. Det går bare. Det er godt, det her. Jeg har hørt. Klar. Tjuk.
god flash på mig. Det var verdens bedste flash, det der. Let's go. Jamen bro, jeg kan ikke. Altså, hvor... Hvad laver I? Hvad laver I to? Jamen, jeg kan altså... Hvad er problemet? Nej, prøv, jeg lige var... Nej, jeg gider ikke. Glem det. Virkelig. Ved du, Oliver? Ved du? Det gider jeg simpelthen ikke kigge på det der. Det er kraftedeme godt nok. Det gør jeg godt heller ikke. Hvad helvede har I gang i, mand? Altså, hvad fuck? Hvad mener du? Hvad er Thomas, vi løber ind? Vi prøver bare virkelig, vi får bare at tage B-sitet, og så personen med fucking bomben, så står I bare begge to og kigger på hinanden op. Ja, mand, hvad fuck er det her, mand?